Hej, vi fik til opgave at lave en regnskabsafslutning for Peak Performance i Aarhus med udgangspunkt i saldobalance samt resultatopgørelsen. I starten der havde vi fået oplyst alle de her informationer, og så kan du se heroppe i højre eller i venstre hjørne, der står der beløb i 1000 kroner, det vil sige når der står 4500, så menes der 4,5 millioner kroner. Yes. Så starter vi. Og der står ud fra en lageroptælling per den 31.12.2012, at vareforbruget for fjerde kvartal er opgjort til 340 kroner. Og det har vi til at stå herinde i vores afslutningsark. Og her er alle de oplysninger, som vi fik til at starte med, samt at vi så, at det gik lige op hernede. Yes. Så først så fik vi at vide, at lageroptællingen er på 340, og så er vi debiteret på vareforbrug, og vi er krediteret på varelager. Yes. Så er egentlig opgaven videre på biler og inventar. Der afskrives der 50 kroner på biler og 30 kroner på inventaret. Og det har vi bogført således, at 50 og 30 kroner er bogført på afskrivning på biler i debit og krediteret på akkumuleret afskrivning på biler og akkumuleret afskrivning på inventar. Så stod der den første i 10. 2012 betaler, hvorfor man en forsikringspræmie på 20 kroner præmie vedrører forsikringen af selskabet inventar og varelager. Så vi gik herind og krediterede 20 kroner på øvrige omkostninger og debiteret 20 kroner på periodeafretningsposter, fordi det var en, vi skulle betale senere hen. Det næste stod, at momsregnskabet afsluttes over konto for momsafregning. Så hernede, der fik vi at vide, at købsmoms og salgsmoms, de lå på 280, og købsmoms lå på 110. Så først så debiterede vi de 280 for salgsmoms, og så krediterede vi dem over på momsafregning. Og hernede der krediterede vi på købsmoms og debiterede på momsafregning. Og det er for at få de her konto til at gå lige op. Så fik vi privatforbruget for 2012 afsluttes over kapitalkontoen. Og det gør vi således med, at vi ser privatforbruget her og kapitalkontoen her. Og så skulle vi have overført de 400 til kapitalkontoen. Og det gør vi ved at kreditere privatforbruget og debitere de 400 på kapitalkontoen. Så er vi igennem det. Så kommer vi til resultatopgørelsen. Og den første, der har vi vores indtægter og omkostninger. Vores indtægter er på 4.500. Og der er ikke noget at lave om i, for de står herude, og så lægger man den direkte over indtægter. Ved vareforbruget, der er de begge en debit saldo, så vi plusser simpelthen bare de to beløb, hvilket giver 1915. Det samme det gør man nedad, indtil vi kommer hertil. Og der har vi en debit saldo og en kredit saldo. Så tager man det højeste tal og minuser med det laveste. Hvis det højeste tal det stod over i kredit, og det mindste tal stod i debit, så var det kredit, der var det højeste, og så var det en indtægt. Men her står det så debit minus kredit, hvilket giver en omkostning på 110 fra øvrige omkostninger. Det næste det er vores personaleomkostninger, hvilket er på 900.000. Så kommer vi til vores afskrivninger, og de lå på 50 og 30 kroner. Og vores renteindtægter var på 3, og renteomkostninger på 15. Så kommer vi til balancen. Og den første, det var biler, hvor vi bogførte 300 kroner i debit herover, og når det er debit, så er det en aktiv.
Og her har vi 50 plus 50, fordi det er kredit, og det bliver så en passiv. Så det vil sige, at debit er aktiver, og kredit er passiver. Det samme det gør vi her med inventar, og med akkumulerede afskrivninger på inventar. Så kommer vi til vores varelager, og der minuser vi de 1500 med de 340, da det er debitsaldo og en kreditsaldo, hvilket giver 1160. Det samme det gør man hele vejen nedad her, og det samme herover. Lige ved momsafregning, der tager man ikke det her tal ud først, men det her der er det største, og minuser kreditbeløbet med debitbeløbet, hvilket giver en passiv saldo på 170. Sådan. Så lægger vi alle vores omkostninger sammen, hvilket giver 3892, og alle vores indtægter sammen, som giver 4503, hvilket er vores indtægter. Så kan man jo se, at de her to går ikke op, ligesom de gør herover. Så man minuser vores indtægter med vores omkostninger, og så får vi vores årets resultat, hvilket er vores overskud. Så plusser man de her to sammen, og det giver det her beløb, og så bliver det så lige det samme, der gør vi herovre. Vi lægger alle passiver sammen og alle aktiver sammen, og det giver de her beløb. Så lægger man de 611 oveni de 1291, hvilket giver det samme hernede. Yes. Så kommer vi til vores resultatopgørelse, og bemærk, at det stadigvæk er i 1000 kroner. Vi tog vores nettoomsætning og minuset med vores vareforbrug, hvilket giver vores bruttofortjeneste på 2585. Så kommer vi til vores andre eksterne omkostninger, hvilket er salgsomkostninger, lokalomkostninger, kassedifference, øvrige bilers driftsomkostninger og øvrige omkostninger, som giver en samlet på 982. Så det skriver vi her, og så havde vi vores personaleomkostninger om for afslutningsarket på 900. Og som man kan se, så er alle dem her, de er taget omme fra afslutningsarket, så der ikke er nogen tvivl. Så minuser vi bruttofortjeneste med andre eksterne omkostninger og personaleomkostninger, hvilket giver 703. Så tager vi vores afskrivninger. Så tager vi vores afskrivninger på biler og inventar og lægger dem sammen, som giver 80. Dem skriver vi herover. Og så minuser vi vores indtjeningsbidrag med afskrivninger, som giver vores resultat før renter. Så lægger vi vores renteindtægter oveni og minuser med vores renteomkostninger, som giver et samlet resultat på 611. Og som du kan se, så er det samme beløb, vi har her, som er årets resultat. Så det passer. Så er der vores balance. Og det er stadigvæk i 1000 kroner. Og vi starter med vores anlægsaktiver, som er biler og inventar. Og dem har vi hernede i note. Og så vi tager vores anskaffelsesværdi af bilerne og inventaret, og så minuser vi de akkumulerede afskrivninger. Og det giver et bogført værdi på 200 på biler og 130 på inventar, som giver i alt 330. Så kommer vi ned i omsætningsaktiver, og der er alle stadigvæk om for afslutningsarket, så der stadig ikke er nogen fejl. Og så lægger vi dem sammen, som giver omsætningsaktiver i alt. Og så kommer vores aktiver i alt, og det er vores omsætningsaktiver i alt og anlægsaktiver i alt lagt sammen. Så er der vores passiver. Og vi starter med vores egenkapital primo, som også er om for afslutningsarket, og minuser det med vores privatforbrug. Og det får vi så på. Så er vi nede på 200, og så plusser vi med vores overskud eller vores resultat, og det giver vores egenkapital ultimo på 811. Så kommer vi til vores gæld, og der var ikke noget langfristet gæld, men der var kortfristet gæld, og det var vores kassekredit, varekreditorer, momsafregning og andre kreditorer, som giver en samlet værdi på 921, som står her.
så lægger vi de 921 sammen med de 811, som giver vores passiver i alt. Det er det.